Gymnast versus klovn. Nummer 1. Klovn. Når man er en klovn, skal man starte med at sætte sig oppe. Jeg tror ikke, vi kan gøre det mere bedre end det gymnaste. Så først vil vi sætte os op. Vi tager fat i vores strupe. Vi vil sætte vores knæer på. Svinge ned. Gå ned, gå ned, gå ned. Hold dig op her. Op her. Hold dig op her. Husk det. Chakkerfattene tager vi snakker ikke om tøjet. Så først vil du sætte dig op. Nej, Liva, det har du ikke. Den trapeza, vi prøver i Ghana. Så du sitter på din trapeza med din gymnastikhat. Du tager fat i dine struper, tager dine knæ på, giv slip og falder. Giv slip, giv slip. Hen til mig. Han vil se jytte. Gymnaster versus klovne. Gymnasten nummer 1. Ups. Vi sætter os op på trompeten, eller hvad fanden det hedder. Trompeten, som det sådan hedder. Og så sidder vi her. Nå, men lad os se, om vi kan lave det, som klovnen lavede. Vent lige lidt. Vent lige lidt. Jeg skal lige hente noget. Nu skal vi lave det her. Jeg skulle lige hente den her, fordi ellers knækker jeg mine knæer. Så vi hopper lige op her, ligesom vi gjorde før. Nu må vi lige få fingre på den her pude, ikke? Eller noget. Jeg kan ikke finde op. Ej, der kom jeg godt nok. Nå, men klovnen gjorde vist bare sådan. Wow. Så skal jeg prøve at komme op igen herfra. Og det her lort. Easy. Vi kan desværre ikke noget lave mere, så... Vi kan ikke byde på mere. Fuck hele lort. Fuck tiden, altså. Man burde have win, ikke? Ja. Farvel.